Jamen, velkommen ude i haven, under min misteltæn. Jeg har taget det herude, fordi jeg synes, at misteltæn det er en sjov ting at have i haven. Det er jo ikke noget, man sådan ligefrem kan spise, men jeg synes, den er dekorativ at have herude. En stedsegrøn dusk her i æbletræet her i vinter. Misteldrosler, som spiser sådan nogle bær her, har vi ikke så mange af herhjemme. Men jeg synes, den er sjov at have, og så kan man jo måske sikre sit eget lille julekys. Visselteen kan jo gro på mange forskellige slags træer. Her er et æbletræ, paradisæbletræ, jeg har på rønne, og jeg har på lindetræ, og birketræ er også god og tørn. Ja, faktisk hele rosenfamilien af træer, der kan visselteen gro på. For at man kan få sådan en misteltin op i sit træ, så er man nødt til at plukke bærene og sætte dem over på en gren. Og hop. Det er jo ikke alle grene, der er lige velegnet. Sådan en stamme som den her, den kan vi jo ikke pude et bær på. Men en kvist eller en gren ned på tykkelse med sådan noget her, en glat gren her, etårig, toårig i skud, er rigtig velegnet. Sæt gerne flere bær på samme gren, sådan en 5-8 stykker eller sådan noget. Så er man også sikker på, at man har både han og hun planter lige ved siden af hinanden. Som sagt, sæt gerne en 5-7 stykker ved siden af hinanden. Ind i bæret kommer frøet ud, når vi lige trykker på den her. Og den er der sådan noget lim eller noget klister på. Ups, og det gør jo, at bæret det sætter fast. Fjender er der ikke så mange af, for misteldrossel har vi ikke så mange af herhjemme, som spiser bærene. Men havens fugle, når de er på jagt her i de tidlige forår, efter de første insekter eller lignende, så kan de jo nemt skubbe dem af. Eller har vi lige sat putt vores bær på, og vi får et regnskyld og bæret slim ikke ordentligt tørret ind, jamen så er det simpelthen også skyllet af. Så det skal vi lige sikre dem imod. Man kan sætte et lille net rundt omkring. Der kommer lige et billede her bagefter. Og så, hvordan jeg har gjort det i hvert fald, og sikret mine, så er der i hvert fald næsten 100% chance for, at de gror. Har man haft en kvist hængende derhjemme omkring juletid for at sikre julekysset fra mor, så er det ikke sikkert, at de bærer de dur, fordi at de er nok tørret ind. Man kan her på net flere steder købe friske bær, og det skal det være. De kan ikke tåle at ligge i flere uger og måneder. Det tager lidt tid. Det tager nogle år, inden at man har en fin kust, som jeg har her. Og jeg kan lige prøve at se, jeg kommer lige et eksempel op på nogle fotos, men jeg kan også lige prøve herover at plukke. Jeg sætter den lille kvist. Den er faktisk 2 år gammel, så det tager lidt tid. Men har man puttet en masse bær på her, så lige pludselig efter en 3-5 år, så har man jo en dejlig stor klase. Og så kan man jo sikre sit julekys fremover. Held og lykke. Fortsat god dag. Tak for nu.